sammen, og velkommen til en ny video på YouTube og i serien Tour de Gym. I den anledning, så er Stein og jeg taget helt til Aarhus. Vi havde lidt problemer med at finde det. Ja, yeah. Men vi fandt det. Yeah. Og nu er vi her, og det indtil videre overrasker det bare. Altså sådan, vi havde høje forventninger. Jeg føler vores forventninger her, og så kommer vi her til, og så lige deroppe over. Så vi glæder os mega meget, vi skal træne oppe i dag. Mm-hmm. Stein, hun fryser lidt, så hun har jakke på. Hvorfor er du fryser, Stein? Lærke har afsløret mig. Jeg hedder Lærke, og jeg er ejer af centeret. Der er kommet lister ud, så... Så må du lige sige til Graham, hvad fuck er det, der sker med det sommergodt? 6 dage ude. Hej, ja. Sune og jeg, vi rejser til London, og så tager jeg sgu sidste dans. Fuck, det bliver godt. Du er der bare. Vi vil gå i gang med en overkropstræning. Fokus på skulder. Vi gør, som vi plejer, så vi går lige hen og varmer skulderen op med lidt lateral. Følg med og tjek ud, hvordan Powerhouse er. Jeg er åben fra 4 til 24 alle dage. Vi er nok er mest populære for i år, som er Hammerfall-træner. Det finder du ikke i den her dur. Vi har prøvet at lave så meget convenience igennem det hele, som muligt. Ja, exactly. Ej, hvor er det lækkert. Ej, jeg er vild med det. Og så har vi jo Knud og Spreadfast, som man kan tage med rundt. Jeg er ikke super emse, men jeg vil gerne have Elos Vedermand, så tager jeg ja. Ej, jeg tænker bare, hvad fuck er det for København? Rigtig af jakken af hinanden. Det skulle da ikke være, når folk træner i grimme strømme. Nej, det er rigtigt. Okay, så bare lige have et sæt med jakken på. Det er only for the gram. Det er jo åben hus her i Powerhouse. Hele weekend, der er ved at stille lidt af. Det synes vi bare er nice. Det er godt. Er det gode, Stein? Ja. Hvorfor ender jeg altid med at tage lang ærmet trøje på, når jeg skal træne skulder? Kan man se mit poppen? Vi skal have et tæt, ikke? Ja, jo. Inden vi skal til noget pres. Som jeg også sagde der i Silverback, det er nice med de her farvetemaer. Her alle maskiner er blå. Det burde jeg faktisk lige have farvekoordineret. Jeg vidste jo godt, at det var blåt. Ja, hvad fanden laver du? Too hype in the party. Too hype. Feeling like my birthday. Feeling like my birthday. Hoppin' dissin' all night with a bottle in my hand and a smile on my face. Vi skal videre til noget pres. Det her var lige opvarmning og lidt opvarmning i sideskulder. Inden vi skal hen og presse noget tungt. Stein tager det lidt mere stille og roligt. Vi er som sagt 6 dage. Okay, vi er videre til pres, og som Lærke også fik nævnt, så har de jo fucking nice udstyr. Så vi kører en hammerskridning pres her. Har vi styr på den? Vi har så styr på den. Ej, det er også genialt nu, når vi skal køre samme vægt. Eller, det gør vi jo normalt, ikke? Men at vi bare kan regulere vægten. Ja, sådan der. Det er nice. Det er nice. Jam. Party going up to the end. Everybody pulling out the cam. And they feeling like the fan. And I'm feeling like a man. Uden er god. Vi er ligesom i gang. Faktisk var den også tung der, jeg havde 25 på. Men det er det, man skal lige prøve ting af. Lige finde ud af, hvor er vi henne i forhold til, hvad vi plejer. Så lige for at filme Steins vane. Vanvittigt godt. Kom. Åh, den er god, ikke? Jo. Jeg tror, jeg tager en 39. Fandme godt til. Ja. Nu er der nok lidt forskel, men derhjemme i Copenhagen ser jeg bare, at jeg sidste skuldertræning 42, ikke? Så nu har vi den her. Kom. Yes, ind til luft. Yes, it's that holy water, come and get a sip. I don't lack, drive like a dealership. Take. I don't pretend, I gotta win. I'm on team. Yeah. We've been working just Stack like surgeons. Hvad er det, du vejer nu, Stein? I morges vejede jeg 59,3. Men i går vejede jeg 58. Ja, og jeg vejer 1,5 kilo mere, og er nok 15 centimeter lavere. De var gode. De er helt sådan dejlig varme. Det er skuldre. Jeg tænker, at jeg tager et dejligt dropsæt. Så vil sige, at nu sætter vi lige, jeg tror jeg kører, 39 igen. Og så dropper vi 2 gange. Fy for helvede. Jeg tænker 6 her. Ja, selvfølgelig. Hold up. Tell me what's the deal. Only do the way we put up on the phone. Yeah, my whoop the kids. Say they run the town till we run them out. Tag jer. Never seen a drought. Ja, der er det. I don't behave anymore. Just get up out of my way. I'm pushing the gas. Stay in my lane. They copy the swag. We ain't the way.
We ain't the same, attack of the clones, they doing the most. I can't be a part of this game, I can't do that, ain't part of my ways, no way. Yeah, look in the game, that's half and half, I'm dashing fast to the bait. Hard work, no fate, make moves so y'all can't wait. Shine, rain, there's nothing that can stop me. I know one thing, please approach with caution, I do not play. And I promise, don't want no problems. Make it what you start, just get it started. Get it started. Åh, sygt hvor tungt det føles, mand. Ja. Det er nu, vi skal bruge det her. Nå ja. Nu er vi videre. Ej, jeg glæder mig til at prøve den her. På den her maskine, som er til lateral race, eller en lateral race, der er det mega nice. Man kan justere pladen i forhold til højde. Så for eksempel mig, som er lidt lille, er jo nice at kunne komme højere op. Ah, en fod. Huh, jeg føler, jeg er sådan med en forlystelse. Wow. Ej, shit, modstanden ja, flyver bare op derfra. Ej, man skal virkelig kontrollere den. Og det er ligesom om, kommer den lidt for højt så op. Så flyver den op. Ja. Ja. Man vil næsten ikke have den derop, hvor modstanden bliver for let. Man kan næsten blive hørbar. Ja. Hmm. Ej. Skal vi ikke tage den, der jeg sad for? Jo, vi tager en anden lateral race maskine. Nå, vi tager den her hen, og så henter jeg lige nogle håndvægte. For så kører vi lige et supersæt med noget front race. You ain't never seen nothing like this. 4. Never thought it'd be so enticing. 5. It'll pull you 8, in with a tight grip. Shines like a diamond. 9. Bright when the light hits. Oh, shifting your senses. Easy. You up to hop. You see it, you feel it, it grabs your attention. Open your eyes. Never seen anything like this. Ooh, then I go. Got your eyes open wide. And you're swirling. Never seen anything like this. Oh, the wonder you feel. No comparing. Never seen anything like this. Det er faktisk lidt ligesom sådan, hvis man faktisk havde et Copenhagen gym bare i Aarhus. Nej, er det ikke lidt? Jo, det føler jeg også. Jeg er fan. Musik er lidt lavere her. Ja, det er rigtigt. Men jeg føler måske også sådan, i Copenhagen, det ved jeg ikke, det kan også bare fordi man er vant til at være der, men at folk snakker lidt mere sammen. Ja, det tror jeg. Og kender lidt mere hinanden. Ja, det kan selvfølgelig også være, fordi nu kommer vi en weekend, og det er sådan noget. Ja, og åbent hus og alle de her ting, så der kommer nok mange forskellige mennesker, end hvad de ligesom er vant til, ikke? Men ja, godkendt herfra. Fucking godt. Got your eyes open wide, and you're staring. Never seen anything like this. Oh, the wonder you feel, no comparing. Never seen anything like this. Jeg troede ikke, det havde mere energi, mand. Fucking. Ja. Se, hvem jeg fandt! Hallo! Min dejlige tidligere klient og fast medlem her i Powerhouse. Sig hej til YouTube. Hallo, YouTube. Hvordan har du det? Jeg har det godt. Nu har du godt nok lige hoodie og sådan noget på. Men jeg siger bare, at jeg har set på Instagram, at du laver rigtig meget cardio i stiletter og sådan noget. Hvad er planen lige? Så du skal stille op, er det det, du siger, eller hvad? Er det næste år? Det tror jeg, det bliver, hvis det bliver. Svede mig svede og husk at tørre af. Skal vi køre bagskulder? Jeg synes. Jeg tænker, at vi bare laver den her. Skal vi ikke satse på det kurve? Ja. Det er altså også virkelig nemt, når alle maskiner er nærmest præcis som dem, vi er vant til. Det gør det altså bare nemmere både at indstille det, men også bare at vide, hvilken vægt man skal køre med. Dejen er så fan, at hun jo overvejer for et tårerhus. Ja, det er fucking lækkert. Ovenpå kan man få en masse lækker mad. Det er bare sulten, man ved det ikke. Ej, har mad. Skal jeg flytte dig til? A good shepherd get life to the sheep, least nice, but nah, ain't nice underneath.
got a price on a leash, I don't trust when they speak. Be sounding real spite for the meat. Hvis det er, at I ikke har særlig meget tid, men gerne vil have en skuldertræning, så indtænk en hak, indtænk sideskulder og indtænk en bagskulder. Det er fandme komplet. Så kan man altid lave alt det der lige, hvis man har lidt ekstra tid. Det er blevet tid, så vi er videre til ryg nu. Det var simpelthen skuldergang. Ej, skal vi ikke køre det her? Det er helt sjovt, at den er så langt nede. Ja, den er. Jeg skulle lige til at sige, at jeg plejer at stille mig derop. Make condition life save a money may be like a man. Shouldn't be heavy cause baby gon' give me that again and again I repent. Cap a bleeding when the last thing you saw was a Van Gogh. Sorry, night bullets fly, what's new? Ej, det ser godt ud. Ej, seriøst, når jeg er færdig med den her prepping, jeg skal gå en måned før jeg træner overkrop, og jeg mener det. Ej, men du må godt træne skulder, ikke? Nej. Nej. Okay. Yeah, I meditate well. Got the only one that's keeping me still. Got the only one that's keeping me still. Ej, det er jo virkelig ikke godt, det er ikke. Tulu! Det var vores pull-down til ryggen, til vores dejlige lats, og vi er ikke færdige med ryg. Så nu går vi hen og tager en single arm row. Altid husk noget unilateralt arbejde, altså sådan en arm eller et bens øvelser i jeres træning. Og hvis I glemmer det, så er man ude, kan du aldrig træne igen. Så det er virkelig, du får ingen resultater, ingen, så det er meget vigtigt, at du husker det. Så husk det, gør det! Faktisk grundstenen for at udvikle sig, det er at køre unilateralt arbejde. Vise ord fra Sunshine. Fornem ironi. Sunshine. Nå, ja, det var ironi, hvis I ikke vidste. Hvis du bare skulle have lyst til at træne, bare fordi det gør dig glad, og fordi du synes, det er sjovt, så... Det kan man altså ikke. Nej, klip hot. Ja, undskyld, jeg får ikke så meget mad, så hjernen fungerer altså ikke helt optimalt. Det må I fucking lige give os, vloggen. Vi har taget 3 timers kørsel til Powerhouse. At træne i hvad? 1,5 time og tage 3 timer hjem. Så jeg er rigtig glad for, at det er alt køreturen værd, for det er den fucking nice center, vil jeg lige sige. Hvis man er fra Aarhus og godt kan lide at træne, klart her, I skal være. Okay, har du filmet cookies der? Åh, de dufter godt. Så er vi der fandme. Ej, det var sgu dagens oppetræning, mand. Det var simpelthen Powerhouse, og hvis vi lige skal snakke lidt om Sanders Stein. Ej, mega, mega lækkert. Altså, virkelig lækkert. Det spillede bare, man følte lidt, at det var sådan en Copenhagen i Aarhus på en eller anden måde. Ja, altså ja. Sådan, man følte sig faktisk hjemme, men det er nok også fordi, at ja, vi er vant til det her udstyr, og ja, ved, hvem Lærke er, og alle de her ting. Ja. Man følte, man, altså, sådan, det var bare virkelig hjemligt, det var virkelig ret sted at komme. Man følte sig velkommen. Miljøet og sådan, kulturen, stemningen derinde var også virkelig nice. Kæmpe anbefaling herfra. Ja. Det var sgu de 3 timers køretur værd. Så nu fik vi en upper body træning, og vi tager tilbage til København. Ja. Og hvis I blev hængende så lang tid her, så skriv lige Powerhouse ned i kommentaren. Og så ses vi bare i næste episode af Tour de Gym. Bye!